Goddag og velkommen til vloggen. Nu er der morgenmad. Åh, for helvede. Hvad er det, stammebrug? Jeg skal lige skåle med. Morgenmad. Skålfyr. God morgenmad. Godt nytår. Klokken er lige nu 3:30. Jeg var ude klokken for en time siden. Først vågnede jeg vi kom i seng klokken 5 eller sådan noget. Og så vågnede jeg klokken 8, og så tænkte jeg, fuck man, jeg har overhovedet ikke fået nok søvn, hvis jeg skal være klar hele natten og bare stå til pæde, ikke? Så faldt jeg mig til at sove igen, og så vågnede jeg bare klokken, ja, for jeg ved ikke, hvad klokken så har været, 2:30 eller sådan noget. Og så skulle vloggen gå op om en halv time, så jeg bare skyndte mig at redigere den. Kommer lige lidt for sent op, men det er kun lige en time eller sådan noget. Men det fik nok, det er nytår, ikke? Så nu er bloggen lige ved at rende derude, og så skal den lige lægges op, og så tror jeg, jeg skal lave kødkage. Det skal jeg lave til desserten, nemlig. Lad os komme i gang med aftenen, er det jo så egentlig. Det er jo ikke dagen mere, næsten. Jeg vil lige hoppe i bad. Jeg føler mig helt slatten lige nu, så jeg tænker lige, at bad vil ikke kunne hjælpe på det. Og så skal vi fejre nytår. Futteren er ikke kommet endnu. Klokken er 4, så der går stadig lidt af tid, men jeg skal også fucking lave mad. Jeg skal lave dessert, men jeg vil lige hoppe i bad i hvert fald. Så jeg tænker, at jeg er klar. Lige, jeg tror ikke, jeg skal knappe mere. Det er jo pølsenytår, vi skal holde. Hvad hedder det? Er det en fin... skal den knappes mere ned? Ja, det synes jeg godt lige, du kunne. Bare lige en enkelt. En enkelt? Ja. Sådan der. Og så altså, lige lidt femmerhår der. Er det fint? Det er 70. Okay, godt. Så holder jeg den der. Så er det rigtig pyntet op her. Ja, ja. Hvad siger du? Ah, det er farligt fint. Der stolene matcher. Skal vi fandme have durum, mand. Værsgo. Velkommen. Godt nytår. Det er bare lige sådan en snack start. Indtil klokken den bliver mad, så skal vi lige have en lille durum ned i kæften. En rolig værk, mand. Og jeg vil lige filme en spørg Kasper video nu, og så vil jeg lige lave den der kødkage der. Så det får jeg lige gjort. Nå, nu tager jeg lige en bajer, fordi nu har vi gjort det helt klart egentlig. Så Frederik kan lige hjælpe mig med at filme. Åh, skal man kunne lande det? Man laver sådan en smule nu. Nå, men nu er vi ved at bage den første lavkagebund, og så skal vi i gang med den anden lige her om 5 minutter, kvarters time. Så nu vil vi lige bunde en guldøl. For helvede, jeg trykker. Hvad ved I nu, eller hvad? Er du kristen? Goddag. Okay, det er det, eller? Et nytår med nye muligheder. Tekst fuldført. Der var jeg løs til det her. Hvor bekymringer bliver ikke slettet, hvis der skal et nyt årstal. Kan der lige begynde at livestream herovre? Så finder vi dem, og så knipper vi dem. Det fik I så lige på livestream, at vi smadrede en, eller jeg smadrede. Det må være... Der røg vandpiven. Det må være en fejlvej, så må jeg give en ny. Så røg den vandpiven lige. Nu har vi lige fået lavet det sidste næsten her. Vi skal lave den her spørg Kasper video færdig. Den tog lidt længere tid, jeg lige regnede med, men det er fordi det skal varmes og sådan noget. Men vi skal have forret nu, Frederik. Hvad er det, vi skal have til forret? Vi skal have pariser toast. Ja, pariser toast, det bliver rigtig godt. Det er faktisk, en rigtig, rigtig nytårsmenu, vi har kreeret med pariser toast og bernæssauce, og så jeg ved hvad, man. Hvad, hallo Ronny? Ja? Jeg forstår godt, at der er nogen, der godt kan lide at lægge vingummier på køl, ikke? Men jeg kan godt, der er nogen, der godt kan lide at lægge vingummier på køl, ikke? Ja. Men hvorfor har du lagt bernæssaucen på køl? Jamen det er fordi, at pulver det bliver ret hurtigt gammelt. Altså sådan noget... Hvad med gifler det? Jamen, jeg tænkte bare, så har vi dem lidt længere, ikke? Ja, okay, super. Så vi skal have forret nu. Forret. Og vi er... Toast til hver mand. Klokken den er 8 eller et eller andet. Kan du gå den døren her? Det kan jeg. Men vi har ikke fået noget aftensmad endnu. Og vi er først ved at lave den. Nu skal vi lige ind og fyre batterier af.
Godt nytår! Hey! Pee-wee, touch my wee-wee. Nå, vi har lige lavet kransekage her. Gifler. Og nu vil jeg lave noget... jeg skal lave noget banaisauce. Ja, det bliver bare polo-banaise, imens Ronny han står på pomfritterne. Og så Frederik, han skal lave bøfferne, skal han varme. Og Futte, han kan ikke finde noget at lave mad, så han skal bare lade med røret overhovedet. Så nu vil jeg lave noget banaisauce. Og så går der lige noget tid før den der kagevideo, jeg lavede, så spørger Kasper, den kommer op. Men det finder jeg ud af, hvorfor og sådan noget. Men I kan lige få et sneak peek på kagen her. Det kører kartoffelmos og bacon, men fuck det, jeg skal lave banaise nu. Nu skal jeg vise jer, hvordan man laver drengerøvsovs. Split ravne gakkans. Sådan noget fatyr eller sådan noget der, det kan I godt lide jo. I, hvor mange breve er der her? 6 breve. Skal vi bare lige have dem til at stå helt lige, for så kan man lige lave den her lifehack her. Nej, det kan man ikke. Du skal stikke kniven ind jo. Så er den ikke over. Det kan du ikke. Vi skal have 6 breve sovs, det er bare det, jeg prøver at sige. Det er drengerøvs nyt også ret. Og vi er ready, nu er vi færdige med vores aftensmad. Vi har ikke fået dessert endnu. Men nu skal vi lige have noget af alt det mad, vi har spist lige ud af kroppen, så vi danser lige lidt. Skal vi lige have noget kransekage? Åh, hvor er det? Kom nu, hvor er det, Ronny? Så kransekage, jeg ved det. Nu skal vi ud og fyre krudt af. Frederik, han har altså en kæmpe pose med ammuligt fyrværkeri med. Jeg har kun det der tilbage. Et røgslør, jeg gemmer til det allersidste. Hold kæft, der er knald i det der rum. Jeg vil lige fyre mit sidste krudt af nu. Det bliver vildt, det her. Sætter du den af nu? Det var mega fyrværkeri, drengerøv, det er. Hvad fanden er det for en lighter, vi har fået med ud, mand? Så for helvede, det skulle ud! For satan! Jeg tror, det er det sidste krudt, vi har tilbage nu, mand. Jeg er så fucking træt, hvad der klokken den har været. 1. Hvis jeg ikke spiser den der fucking kage, jeg har lavet endnu, så jeg skulle lige finde med jer at spise. Skal jeg lige få de andre til. Nu fyrer vi den sidste tingsdag, som Frederik han har. Den kommer af her. Det var det, der blev spist til min dessert. Tusind tak, drenge, mand. Kraft for ham, du har. Kom stå mig og lave. Jeg tror, klokken den er, hvad er den, 2:30? Ja. Jeg tror jeg snart, jeg går i seng, jeg kan ikke mere. Det var en god kat, eller hvad?
Nu vil jeg slå mine, der hvor jeg skal sove i nat op, så jeg får lige fået Frederikke til det her. Jeg tror, det er 10, jeg slutter vlog af her, fordi nu går jeg og kolde lige om lidt. Så tak fordi I så med på den her lidt anderledes nytårsaften. Jeg tror aldrig, jeg har haft nytårsaften, der er så kogende som den her. Men jeg håber, I nåede at se med. Vi ses næste gang, som er i morgen. Forhåbentlig, hvis jeg ikke er død imellem i natten her. Men okay, det er rimelig kogende at sige. I må hygge jer. Hej. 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 Ronny er vågen for de døde. Hej hej.